Det er så her i haven, hvor vores nye flotte kultursal står færdig i foråret 2019. Vi glæder os fantastisk meget til at byde indenfor både oceanere og grønlændere til dette fantastisk nye eller det dejlige kulturhus, vi får. Og træet, det flotte blodbøg, det skal også bevares, så det står der sammen med huset. Det bliver en dejlig, flot kulisse, som huset kommer til at stå i.